så, mine damer og herrer, er vi nået til forestillingens hovednummer, den vidunderlige Miss Anatomia, der vil vise dem sine fantastiske kraftpræstationer. Miss Anatomia! Ja, mine damer og herrer, som første nummer vil Miss Anatomia udføre en af de ting, der skaffede hende engagementer på de førende verdensscener. Skulle der blandt publikum være to herrer, to stærke herrer, som venligst vil assistere Miss Anatomia. Den her dernede, værsgo, ja, og herren foran, mange tak, vær venlig at komme herop. Tak skal I have, tak. Hvad mente du egentlig med det, du sagde før? Han skylder mig 1200 kroner, og jeg har pant i teltet. Hvis han ikke ryster ud med pengene nu, så ryger teltet. Det kan du ikke. Skal jeg vise dig? Ja, værsgo, kom helt herhen. Mange tak. Værsgo. Vil de her venligst efterprøve disse to håndsmede hestesko, og prøve, om de kan rokke dem bare så meget som en millimeter fra hinanden? Ja, de kan hive, de kan slide lige meget, hjælper det. Ja, tak, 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 mine herrer, tak for assistancen. Mange tak. Mit højt ærede publikum, hvad disse to kraftkale ikke formåede, det vil nu Miss Anatomia udføre alene med sine hænders styrke og kraft. Værsgo.